Velkommen til Breaking News. I aften er statsministrene samlet for at lave en ny union. Unionen hedder Skandinavunionen. Og hvad siger regeringen til det? Ja, det kan vi lige tage et kig på. Hvad synes du om den nye union? Jeg synes jo, at det er en rigtig god idé at forenkle landene igen. Og hvad vil du så gøre? Altså for at hjælpe, der har vi jo et møde i dag om, hvordan det skal foregå, og mere kan jeg ikke sige nu. Videre til sådan. Hvad siger de til den nye kalender? Jeg synes, at det er en god ting. Hvorfor synes de det? For i grund af, at landene bliver forenet. Hvad synes du, der er godt ved det? At vi bliver et stort land. Det var alt herfra. Nu videre til studiet. Sigmund, hvad synes du om den nye union? Jeg synes, det er rigtig godt, at alle landene slår sig sammen. Og kunne du gøre noget for at hjælpe det? Det ved jeg ikke. Det får vi at se. Ja, men har du mere at sige? Altså, nu har du lige svaret nogle spørgsmål, og vi går bare tilbage til studiet. Synes du, eller hvordan kan man sige det? Synes du, at det nye projekt, som regeringen er i gang med at lave, er rigtig godt? Ja, jeg synes, det er fint nok. Hvordan kan du synes, det er fint nok? Altså, der er jo rigtig mange vi står alle vores lande sammen igennem Norden, hvis det kan lade sig gøre. Vi får jo mere arbejde og alle mulige ting. Kunne du gøre noget for at hjælpe? Ja, for vi har jo altid fiskeindustri. Vi har masser af fisk nede på Færøerne. Hvor stort er jeres areal på Færøerne? Ved du det? Ikke helt. Nå, men altså, slutter vi af herfra. Jeg synes, om den nye hovedstad. Jeg synes, det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Og hvad synes du om den nye union? Det er selvfølgelig rigtig dejligt, at alle Nordens lande kan være sammen fælles. Okay. Velkommen. Hvad synes du om den nye union? Det er rigtig god. Godt, at Skandinavien vil komme sammen igen. Hvad synes du om den nye hovedstad Oslo? Jeg gad godt have den i Finland, men det er lige meget. Hvad med befolkningen? Hvordan tror du, det har det? Jeg tror selv, at det går den her Finland. Ja, tak. Har du det med, at nogen skal samles for at lave et nyt land? Det er da okay. Hvad synes du i befolkningen om det? Det tror jeg, de synes er pænt fedt. Okay. Velkommen. Hvad synes du om, du har vundet valget? Jeg synes, det er meget godt. Okay, hvad synes du om vores nye union? Jeg synes, det er meget godt, fordi vi holder sammen nu. Synes du, det er ærgerligt, at det ikke er Stockholm? Ja, jeg vil gerne have, at det skulle være Stockholm. Og her til sidst har vi også en skåning med. Hej, hvordan går det i Danmark? Det går jo rigtig godt. Vi tænker rigtig meget på den nye union, og om det skal gå godt. Men det er jeg sikker på, det vil. Hvem bestemmer så i den nye union? Det er der ikke nogen, der gør. Eller jo, vi bestemmer alle sammen lige meget. Det viser nemlig vores sammenhold. Hvad er befolkningen i den nye union? Cirka 45 millioner. Tak. Og det var det sidste, jeg kunne give. Og tilbage til Breaking News. I aften har vi fået info om landene i unionen. Når arealet er 323.787 km. Hovedstaden er Oslo, og befolkningen er 43.900. Sverige. Arealet er 449.964. Befolkningstallet er 9.650.000, og hovedstaden er Stockholm. Det var det for i aften. Og nu slutter vi af med vores nye nationalsang. Vi stiller om til den nye hovedstad Oslo, hvor Lego Overball venter på os. Og nu er vi her ved Oslo, vores nye hovedstad, og vi skal ind i salen og høre vores nye nationalsang. Og den hedder Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style.
여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 말 있는 여자 그만큼 따사로운 걸 선호해 커피 시키고 전에 화샷 내리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 나는 외워 사랑스러워 그래도 바로 너 나는 외워 사랑스러워 그래도 지금은 너가 끝까지 가볼게 오빤 강남스타일 Og så tror jeg, det var på dag. Hej.